Hej og velkommen til Københavns Biblioteker. Vi vil nu vise dig, hvordan du reserverer og låner bøger. Du er nu på forsiden af vores hjemmeside. I højre hjørne finder du knappen Login, som du klikker på. Her kommer to muligheder. Du kan logge ind eller oprette en bruger, hvis ikke du allerede har en. Er du oprettet i systemet, kan du logge ind med cpr-nummer, lånenummer eller brugerid. Du kan også logge ind med MitID. Her indtaster du dit bruger-ID og kode, og godkender fra MitID-appen på din telefon. Efter du er logget ind, kan du søge efter din favoritbog oppe i søgefeltet. Her kommer en række forslag til din søgning. Hvis du søger forfatter, vil du se en række af forfatterens bøger. Du klikker på den bogens titel, når du har fundet den, du gerne vil reservere. Herefter vil der være en sort knap, hvor der er reserver. Klik på den. Du skal nu godkende din reservering ved at klikke. Du får nu en bekræftelse på, at bogen er reserveret til dig. Der står hvilket når du er i køen til bogen, og at du vil få en besked, når bogen er klar til afhentning på dit nærmeste bibliotek.